er det, vi gør så galt? Også alle sammen. Jamen, vi står for lidt fast. Uh, vi har for travlt med at hele tiden bevæge os frem, være et andet sted, uh, end der, hvor vi faktisk er. Ja. Uh, vi tænker hele tiden i fremtidsplaner, i projekter, i udvikling, frem for bare at være her og uh, lytte til musik. Og jeg er glad for, at du sagde, at uh, den bedste musik, det var den, der var skrevet, den der var i fortiden. Mm. Det er også en grundpoint, jeg har. det er ikke sikkert, at alt nyt er godt nyt. Der er måske al noget nyt, der er godt nyt, men, men, men så er det ikke godt, fordi det er nyt. Så er det godt, fordi det er godt. Ja. Så du siger ikke, at alting var bedre i gamle dage? Uh, det tror jeg, jeg er kommet til at sige, okay. uh, og jeg mener det også delvis, men uh, det er selvfølgelig ikke helt rigtigt. Der er nok uh, enkelte fremskridt, jeg kan komme i tanke om. Okay. Vil du heller leve i fortid? Det er ikke sådan, du har det. Du går ikke rundt og drømmer om det. Måske lidt, altså jeg er jo stor nostalgiker, øh, elsker græsk filosofi. Ulla og jeg har diskuteret både middelalderfilosofi oh, og, og de i gamle kristne. Det er her, ja. <laughs> um... Selvfølgelig er der sket en masse fremskridt, men jeg mener også, at vi skal bevare de ting, der er værd at bevare. Ja. Et af de eksempler, som er lidt plader, romantisk, som jeg har i bogen der, det er jo instrumentbygning. Vi kan faktisk ikke bygge violiner, der er lige så gode som dem, Stradivarius byggede for flere hundrede år siden. Vi ved ikke, hvordan han gjorde, vi kan ikke gøre det i dag. De violiner, de var bedre dengang.